På dagens fisketur, der prøvede jeg at optage nogle af de ting, som egentlig foregår under overfladen ved hjælp af tjøbetonsdjuseren, som er i skærmbilledet her i venstre side. Og så er der den nye Panoptix, som er i højre side af skærmen her. Normaltvis så kan man jo kun se, hvad der foregår lige under båden på en, nu når man fisker med en almindelig transducer eller en tjøbetonsdjuser. Men med Panoptix her, så kan jeg både se, hvad der foregår foran båden, og hvad der foregår efter båden. Og det er sådan så, ekkoerne, når man sejler fremad, ligesom kommer ind her fra venstre side, og når de er lige her omkring ved, ja, så svarer det til, at ekkoet er lige under båden, og efterhånden som man sejler hen over fisken, ja, så forsvinder den altså herud mod højre side. Når jeg sætter filmen i gang her, så kan man se, at der kommer en fisk ind. Altså, jeg sejler hen over fisken, og så dumper jeg selvfølgelig min jig ned til fisken i håbet om, at fisken så vil hugge. Desværre så bliver fisken her dog skrams, og den stikker så i den grad af, må man sige. Her er der igen en fisk på løjet, og jeg har kørt min jig ned til den. Den ser ikke ud til at være interesseret og forsvinder derfor ud, men viser faktisk tilbage igen og inspicerer jiggen et stykke tid, inden den så ja, beslutter sig for, at det i hvert fald ikke er noget, den har lyst til at se nærmere på. Så forsvinder den helt. Her, der er jeg ved at bakke hen over, ja, faktisk er der flere fisk, der står her på bunden, og de har ikke hugget i første drev hen over dem. Så da jeg bakker hen over igen og arbejder lidt mere med jiggen, ja, så er der pludselig en fisk, som bevæger sig væk fra flokken og hugger. Og nu er tempoet kørt lidt op på videoen her, men ellers så kan man faktisk følge fighten hele vejen op til overfladen. På næste klip her, der har jeg kørt jiggen ned og har faktisk fisket et stykke tid, da fisken her den hugger. Og igen så er det til ved hjælp af Panoptix at følge fiskens ja, fight under vand hele vejen op til overfladen her.